begyndte bjergene rigtig stærkt. Også op af bjergene. Ud af bygningen med panikslag, udtryk og rejsen mad i deres ansigter.
Hvem gerningsmanden er, ved heller ikke endnu, og ej heller deres motiv for denne forfærdelige gerning. Vi skal advare dem stærke billeder. Vi bringer her en lille optagelse. Ja, så skal jeg ikke være, hvad med den vold? Jeg ved aldrig, hvad der sker herhjemme. Åh, hold da over. Der sker ingenting herhjemme. Bare ud og se, gerne vi kender sig. Ja, mand. Han er blødsød, tror du ikke det? Kan du forstå mig? Så bliver jeg blødsød. Sådan der. Det tror jeg, du ikke hjælper. Jeg har læst, at det er også meget ensomme mennesker. Er der nogen, der er blevet mobbet? Der er pludselig fået nok, og så... Åh, hold da over, men det er pjat. Hvor hurtigt skal det være nok af? Vi har igen modtaget nyt om skoleskyderiet på Columbia High i Colorado, USA. Politiet trængte ind i bygningen for lidt siden, og skyderiet er stoppet. Man har indtil videre fået 13 døde og rigtig mange sårede. Gerningsmændene viser at være to unge fyre fra skolen, Eric Harris og Dan Kleber. Sidste sted vi befandt sig var på skolens bibliotek, hvor en masse medstuderende havde gemt sig under brugerne. De unge mænd nåede at skyde løs og ramme adskillige biblioteket, inden de vendte våben imod sig selv og gik selvmord. Vi har endnu ikke haft mulighed for at få flere detaljer om gerningsmændene, udover at vidner siger, at det var to udsejlere, som ikke har mange venner og levet lidt i deres egen verden. Der kan du selv høre, at så godt at høre sine børn i dag, om de venner, de har, og så nogle af de egentlig computerspil. De er så voldelige. De har ikke fået så mange idéer, derfra. Åh, hold da over. Hør, de computerspil, de er skide anderledes, end det, vi var små. Ja, der er jo også soldater, det. Hvor vores kristne spiller dem hele tiden. Jeg har slæst, som du siger, at det er selvfølgelig skadet, du børn. Du lærer mig dræbe! Hvorfor du? Prøv at høre, hvor mange skrædder barnet. Prøv at høre. Det går nok, altså. Ja, ja. Tak. Jeg skal have sagt, Katrine. De er bare voldsomme. Men Katrine, nu er det godt, at de er lille værktøj, ikke? Jo, mor, det er skyderi, kan det også ske med vores børn her? Prøv at høre, skat. Det sker ikke, jamen. Sådan er det. Passer mig også ikke, for jeg læste et år siden, at de der mandede på Aarhus Universitet og skød to studenter væk til sig selv. Hvor var du? Det gider jeg ikke høre på dig. Har jeg sagt. Hej, Chris. Hey, du var lige min gruppe, ikke? Ja, Counter-Strike. Counter-Strike 1.6 er bare en rigtig fedt spil. Og det er ikke. Og jeg undrede mig sammen. Følgelig godt det. Du er min søn, ikke? Jo. Følgelig godt det, jeg synes. Ja. Og følgelig godt, vi gør det. Kan I så være stille? Stop, stop, derovre! Dræber dig, du var så meget færdig. Dø, dø, dø! Stopper med det legetøj. Det er ikke godt for dig. Another beat so shocked by this world is right, and the dogs turn to you.
Ja, måske. Måske hvis vi nu her computers hardware og ændrede. Jeg har læst, at i Japan har man foreslået, at man skulle have en til at ændre tid på sikkerheden. Det Thank you.